Det er jo sådan en sjov begreb. Han er jo den fødte leder. Hun er jo den fødte leder. Og under det begreb, bag det begreb, den fødte leder, det er, at du kan spotte tidligt i menneskers liv, om de bliver gode ledere, og især måske om de bliver gode topledere senere i deres liv. Fordi det må vel være præmissen i, når vi går ud meget, meget tidligt og laver alle de her programmer, som vi gør, på den ene eller den anden måde, så er det fordi, vi tænker, jamen, du udviser noget nu, som vi ekstrapolerer ud i fremtiden og siger, det du udviser nu, det viser også, at du om 5 år, 10 år, 20 år, 30 år bliver en fantastisk CEO, eller bliver en fantastisk CFO, eller bliver en fantastisk director, eller et eller andet, hvad det nu kan være. Kan man bare sige, at man kan godt være født leder, fordi der er jo de her 4 elementer, der gør en god leder, punktum. Og derfor kan vi måle på, om man bliver født med det, og om man ikke bliver født med det. Mest nej. Okay. Mest nej. Mest nej. Og det er fordi, man har fundet, der er jo nogle ting, der er prædiktive for, hvorvidt du når lederroller. Yes. Dem, der når lederposter, det er ikke det samme som, at de er gode ledere. Det er vigtigt at understrege. Okay. Narcissister har en tilbøjelighed til at blive ledere, og til også ikke at være særlig gode til det. Altså, verden forfremmer vel ikke dårlige ledere til at blive ledere i det næste lag? Fordi man må vel kunne se, at de ikke behandler deres medarbejdere godt, eller at deres tal ser dårlige ud, eller et eller andet. Så hvorfor kan man være dårlig leder, men alligevel blive forfremmet til næste lag? Chamago Premoncic har lige skrevet helt godt. So many incompetent men become leaders. Yes. Og en af de ting, jeg påpeger, det er, at narcissister, som i særdeleshed, de har, og det kan man godt være kvinder narcissister, der er åbenbart flere mændelige narcissister, der når toppen, men det gør de så. Så vi er ikke særlig gode til at spotte ledere, uanset hvordan vi vender og drejer det. Vi er ikke særlig gode til at få frem. Der findes rigtig mange uhyggelige case stories på, hvordan dybt uansvarlige, dybt sociale ledere er blevet forfremmet til meget højt op i organisationer med meget store magtpositioner, og altså er dybt rådne mennesker. Det er fremad alligevel, og folk under dem knækker til højre og venstre. Tagelsen om, at der er en eller anden sådan perfekt markedslogik, der sørger for, at de bedste de ender på toppen, det passer. Man kan ikke sige, at bare fordi man er leder, så er man en god leder. Så det er den første vigtige distinktion her. Kan vi sige, at der er en pakke, der hedder dem, der indeholder de her egenskaber, de er gode ledere, og derfor kan vi måle, hvem der bliver født med den pakke eller ej, og så egentlig bare gå ud og identificere dem, når de er 12, eller 18, eller 25, når personen har sat sig, eller et eller andet. Så stedet mest nej. Der er nogle ting, som har en prædiktiv effekt på, hvorvidt de bliver det. Der er nogle ting, der kan forudsige, om du bliver det. Men det er ikke det samme, som du er en god leder, fordi hvorvidt du er en god leder, afhænger af alt muligt andet. Yes. Og det er jo også derfor, det er så spændende, det, fordi ofte så, han er den fødte leder, eller hun er den fødte leder, så er det noget med at gå forrest. At gå forrest, det er noget med, at i bestemte situationer, så tør man sige sin mening og sin holdning. Man tør at sige, jeg træffer nu en beslutning, og det gør jeg. Man tør at stille krav til andre. Man siger til dem, hvad man forventer af dem. Og du kan næsten høre, altså det er jo ekstremt dominant adfærd. Også det er faktisk nogle okay studier på, at det nogle af de ting, der som ligner dominans adfærd, er selvfølgelig i moderat grad. At det er noget, folk godt kan lide i ledere. Yes. Så det er der noget studie på. Ja. De er relativt gamle studier. Hvad er ledelse? Og hvad er en leder? Er en leder en titel? Eller er titlen måske så vigtig igen? Det er i hvert fald super afhængig af den teori, der kigger på fænomenet ledelse. Yes. Så det her med ideen om den fødte leder, det har jo helt klart sine rødder i helt gammeldags trade-teorier. Så du er født med nogle træk, og du er enten Guds gave til ledelse, eller også du ikke. At ledelse er noget, der kan ske mellem mennesker. Det er sådan et relationelt fænomen. Så er det ikke mig, der er leder, det er dig, der gør mig til leder ved at være follower. På en helt ny måde at anskue det på, så er det ikke stille. Det giver ikke mening længere at snakke om informal og formal leadership. Det giver mening at snakke om leading, altså i verdenform. Spørgsmålet bygger på nogle antagelser, som har sin rod i et meget mikroskopisk lille felt af et meget stort forskningsfelt. Det duer ikke, man er super dårlig, eksempelvis, og er leder. Det kan jeg ikke forestille mig fungerer. Nu hører jeg, drenge.
den følte leder, det er jo en, der kan skabe resultater. Fordi hvis man ikke kan skabe resultater, så er man jo ikke en leder, det er det, man er ansat til. Ja, så lad os prøve at kigge bag ved det. Hvornår skaber man så resultater, og hvad er resultater? Ja. Altså, fordi der er i rigtig mange organisationer, der selv en leders KPI'er, det er lidt noget, og man kan så endda diskutere KPI'er og deres kraft og deres udfordringer. Men ligesom, og så vil der være nogen, der siger, at en leder er jo en, der ser det hele menneske. Jamen, så vil der være nogle medarbejdere, som hvis de får en leder, der ser det hele menneske, så de føler sig næsten krænket. Altså, jeg er på arbejde nu, jeg vil gerne, du ser mig som medarbejder og behandler mig derefter, for så vil jeg gerne gå hjem bagefter. Ja. Så er der nogen, der siger, prøv at uanset hvad, så er en leder, der er vel en menneske, der kan motivere andre til at lykkes og lykkes gennem andre. Ja, det er et element, men hvis man nu ikke har det med sig, men man er ekstremt god til at lave kapacitetsstyring. Det vil sige, at ens medarbejdere, de er aldrig overloadet. For man er mega god til at styre indløb og opgaver med de mennesker, der er på arbejde. Så kan det godt være, at man ikke er den vildeste til at snakke retning og mening og udvikling. Men det herovre er noget, der virkelig skaber ro og balance og en følelse af, at lederen forstår en og gerne vil skabe det bedste miljø. Og det kan være motiverende. Det er jo ekstremt dynamisk, fordi det bliver ikke kun... det bliver helt på netop situativt. Det bliver god ledelse i den situation, der opstår lige nu, som er mig som menneske og min væren lige nu i dette øjeblik. Dig som menneske og din væren lige nu i dette øjeblik. Situationen, vi står i. De andre relationer, vi har, vores forhistorie, den fælles fremtid, vi har kigget på. Altså, bliver det noget? Og det forskningsfelt findes også. Det er sådan en lille del af det her collaborative leadership. Leadership, altså joint accomplishment. Vi to, og hvordan laver man de analyser? Man læser noget grafik eller noget Sachs, og så tager man ud og så laver man sin mikroetnografiske analyser, og sætter man en video op i et mødelokale og ser, hvem leder hvornår. Yes. Og hvis man kigger grundigt nok efter, så skifter ledergerning eller ledelsespraksisen. Og det er den skole, jeg selv kommer ud af. Så man kan se, der er sådan nogle sproghandlinger, altså for at simplificere det. Der er nogle måder, vi gør ting på, som er ledende. Hvordan tager man magt? Man kan ikke tage magt, fordi man skal også man skal gives magt. Man skal kunne bære det der magt, man bliver givet. Der er virkelig mange ting på spil. Og vi kan se det på sådan, fra det helt mikroskopiske. Hvordan tager jeg gulvet? Hvordan positionerer jeg mig selv og min viden relativt til det fænomen, jeg snakker om, relativt til dig i forhold til det fænomen, vi snakker om på nuværende tidspunkt. Hvordan løser vi via sådan taleture det fænomen, vi sidder og navigerer op nu her. Der kan man se ledelse. Yes. Man kan også se ledelse ved at zoome helt ud igen, og så kigge på organisationsdiagrammet og sige, ham der han er leder, fordi han har 6 personer i direkte reference. Yes. Og begge dele er ledelse. Ja. Så der er ikke nogen grund til at reducere det ned til nogen af delene. Nej. Og det er simpelthen så interessant, ikke også? Fordi igen er jeg jo helt ude i fremtiden, der med folk, der kigger på det her, hvad tænker de, og ja, men nu bliver det meget teoretisk snak og sådan noget, jamen, men det er jo netop fordi, når noget ikke kan kun blive praktisk. Altså ledelse i sig selv, at bedrive det, bliver netop så hyperkomplekst.